Hvilken hastighed vil du gerne ændre din vækst i din forretning på? Du kunne gøre ligesom mig her. Jeg står ved havnebusserne i København, og så tager en af de gule små både, og så sejle over på den anden side, hvor det måske går lidt hurtigere. Eller er det ikke bedre over på den anden side af det der vand der? Hvis du gerne vil have det til at gå lidt stærkere, så kan du selvfølgelig også vælge at tage en af de hurtiggående, der ligger herovre bagved. Altså militærets speedbåde. Det er lidt det samme som nu, når du skal lave nogle ændringer, som du ikke rigtig ved, hvordan du laver. Hvis du gerne vil have, at det går lidt hurtigere, så kunne det være, det var en god idé at tage fat i nogle af dem, som har været i gang lang tid og ved, hvad det er, der skal til, så du ikke begår de samme fejl, som jeg eksempelvis har lavet. I min egenskab af businesshypnotisør og mentor, så vil jeg gerne give dig nogle værktøjer, så det går mig til at gå lidt stærkere, fordi jeg arbejder på begge bevidsthedsniveauer. Altså hvad er det for nogle handlinger, der skal til, sådan helt konkret med prissætning, kundesegmentering, synlighed osv. Og hvad er det, der skal til, for at du ikke holder dig selv tilbage i blokeringer for frygten for succes, eller har du nogle forkerte overbevisninger omkring dit pengeværdi, altså din pengeværdi, i forhold til, hvad du er opvokset med osv. I en træningsvideo, jeg har lavet til dig, så viser jeg dig nogle af de værktøjer, så du kan komme lidt hurtigere ind i vækstfasen, end du måske sådan lige umiddelbart kommer på nuværende tidspunkt. Klik på linket hernede under, og så se træningsvideoen, og så ses vi på den anden side. Hej så længe.